Gustav Markusen, den bliver 1-1 mod videre i dag. Var det egentlig ligner, der var chancer til mere? Hvordan ser du selv kampen? Nå, men det er egentlig enig med dig i. Jeg synes, vi gør det fint. Fint start, men jo, vi skal lukke kampen. Vi skal score på vores chancer. Hvis vi gør det tidligere, score et mål eller et eller andet, så kan vi nedbryde dem fuldstændig. Så det er det, der mangler i dag. Men du scorer jo et ret pænt mål med venstreskøjen i dag, hvor den falder ned til dig, og så placerer du den hen i venstre hjørne. Hvordan opfører du selv situationen? Jo, men altså, vi har jo nogle aftaler, hvor vi skal placere os, og så var jeg heldig, at den faldt ned for mig, og så prøvede jeg jo bare, og så sad den godt i dag. Så det var dejligt. Det ligner jo i løbet af kampen, at flere spillerne skifter trøjefarve, blandt andet dig. Du siger, det er vand, men jeg synes, når du så svedig nok ud, hvor var det inde på banen i dag? Jamen altså, det er jo skønt at være her i Danmark. Det kan man sgu godt mærke, når man spiller fodbold. Puha, det var varmt, det må jeg sige. Men det er dejligt. Jeg klager ikke. Og så lige her til sidst, du bliver udnævnt til kampens Lyngby-spiller. Får en flot Lyngby-vase, som du har sagt, skal dedikeres til en. Hvem skal have den? Jamen, den skal lillemor da have. Hun er glad for vaser, så den får hun.